Hej. I dag skal vi kigge på sådan en Smart Me-fan, som jeg har fået lov til at låne af Brian Christiansen, som i øvrigt også har en blog, hvor han skriver om forskellige homeflows og i det hele taget guides til at få ting til at virke. Så hvis man gerne vil have noget på skrift, så linker jeg lige til hans blog nede i beskrivelsen hernede. Men grunden til, at jeg synes, at den her den er lidt interessant, det er, fordi man skal hen og grabbe et ID, man skal putte ind i Homey, før man kan få det til at virke. Men lad os prøve at kigge på det. Til at starte med kan vi jo lige kigge lidt på den her app, der er til Homey, for vi kan kigge hernede i bunden og se alle de forskellige produkter, der skal tilføjes på den her måde. Den her metode med det her ID, den gælder ikke kun for de her ventilatorer, men også for andre ting. Så er der så den her GitHub-side, hvor der er en masse forskellige metoder til at få det her token, som man skal bruge. Jeg har prøvet en metode, den her, hvor man bruger et program i Windows til at sende noget information afsted og få en token retur. Grunden til, at jeg egentlig valgte den, det var fordi, jeg gerne ville vise jer en metode, som alle kunne bruge lige meget, om de havde en iPhone eller en Android-telefon. Men det kunne jeg ikke få til at virke ordentligt. Jeg fik en token, men det virkede ikke. Og jeg har så efterfølgende kunne se, at jeg har fået den rigtige token, at de ikke ens de to tokens, jeg har fået på de to forskellige måder. Så i den her video, der kommer vi til lige at kigge på måden at gøre det på med en Android-telefon. Men jeg skal selvfølgelig nok linke til hele den her guide med forskellige muligheder dernede af, for der kan være en anden mulighed, som du synes er federe. Også hvis du ikke lige har en Android-telefon ved hånden. Der er jeg bare så heldig, at jeg tilfældigvis har nogen liggende. Jeg spurgte jo så selvfølgelig Brian om, hvordan han havde fået den ind i Homey, da nu jeg ikke kunne få det token, jeg havde fået til at virke. Og han henviste til Android-appen og fortalte ydermere, at han havde et link liggende til selve APK-filen på sin blog. Så den kan vi lige gå over på her. Hvis man skal bruge det samme link her, så er det inde under den her robotstøvsuger. Og der har han faktisk APK-filen liggende lige her. Så jeg skal selvfølgelig nok smide et link til hans blog, så I kan gå ind og finde filen derinde. Nu har jeg fundet en Android-telefon frem og har installeret den app, som Brian har liggende på sin blog. Og nu prøver vi så lige at få nulstillet fanen her ved at holde begge knapper inde samtidig, indtil den biber. Sådan der. Så går vi ind i appen. Tilføjer device. Den har så allerede fundet den heroppe, og vi vil gerne forbinde til samme netværk som Homey. Sådan der. Og jeg vender lige tilfældigt rum, det er ikke så vigtigt. Og vi går ud til hovedmenuen her igen, trykker ind på Profile nede i bunden, på Share og Share the Device. Og så har vi faktisk vores token stående lige her, som vi kan kopiere. Så går vi ind i Homey-appen. Nu det her, det er ikke verdens hurtigste Android-telefon, men vi tilføjer en ny enhed, hvis jeg kan ramme plusset. Og så hvis den ellers reagerer selvfølgelig. Så jeg bliver Wyomi hernede. Og så er der to forskellige fans. Der er en, der hedder D-Maker Mi Fan, og en hernede i bunden, der hedder Simi Mi Fan. Og hvis jeg bruger den der hedder D-Maker, hvad hedder det, Mi Fan, så crasher hele Wyomi-appen. Til gengæld virker det fint med den anden hernede, når jeg bruger den, i hvert fald til den fan, jeg har stået her på bordet. Så det bliver den, vi prøver. Og der skal jeg i øvrigt lige have en browser, og så ind i min Unify-netværk her. For jeg skal lige se, hvilken IP-adresse den har fået. Klienter. Wireless. Uptime. Uptime var fint. Sådan der. Den har fået
Ja. 10, 14, 12, 161. Så siger vi 10.14.12.161. Og indsætter token. Trykker connect. Og så igen, den her telefon, den er lige lidt langsom, så man skal lige være tålmodig, når man har trykket. Og som man kunne se, så havde den lige en rød trekant lidt tid, og så havde den pludselig ikke nogen rød trekant mere, og nu virker den rent faktisk også i baggrunden her. Jeg har prøvet at tilføje den nogle gange, inden jeg har lavet den her optagelse, og hvor den er failet alle gangene, og hvor jeg kun har fået en rød trekant, og der ikke er sket mere. Det jeg måske tror, der sker, det er, at jeg har haft tilføjet den til et andet VLAN, end der, hvor Homey er. Umiddelbart så er det lidt svært at sige, om det er fordi, jeg har prøvet flere gange, at det så tilfældigvis virker, eller netop fordi, jeg har flyttet den over på det samme VLAN som selve Homey. Men jeg har en mistanke om det sidste, i og med, at... hvad f*** var det for en app? Det var Deacons. Der havde jeg et tilsvarende problem, hvor selvom den godt kunne se den på IP-niveau, så var det først, da jeg flyttede dem op på samme netværk, at det virkede. Og det kan godt være, at der bare er mange af de der apps, der virker sådan for some reason. Og det var egentlig alt for den her gang. Næste gang, der kigger vi på at få den over i Google Home, og så få lavet nogle flows, hvor vi mapper de 100 steps, som fanen har, til 100 steps, hvad hedder det, på en pære med noget logik. Så vi rent faktisk kan styre blæseren med stemmen i Google Home, og vi har alle 100% at gøre godt med. Jeg har for eksempel set RepairGuide.dk tilføje den type blæser der direkte i Google Home, og den eneste mulighed han havde, det var on and off, så længe det ikke var med deres egen app der. Det kan vi gøre bedre, fordi vi kan rent faktisk gøre det sådan, så vi kan sige til Google, at den skal sætte på for eksempel 50% eller 75% af sin styrke. Så det synes jeg jo er en del bedre. Men det kigger vi på næste gang. Spørgsmål og så videre, skriv ned i kommentarfeltet, og ellers ses vi bare næste gang.